Hallo? Hallo? Er dig, som det er, der er næsen? Det er mig. Andrea. Lige præcis. Og jeg har lige et barn, der kommer løbende her, 2 sekunder. Nej, jeg sidder ned, Brian. Hvad synes I om olie? Om olie? Ja, jeg elsker olie. Skal det være økologisk? Ja, selvfølgelig. Er det så, hvad hedder de forskellige rasolie i stedet, hvad hedder det? Altså frityreolie, det er altså min favorit. Der er ikke noget som lugten af grillbar. Sådan vil jeg sige, jeg mister motorolie. Motorolie? Ja. Du kan ikke lide luften af grillbar. Nej, hvis det er til madlavning, så er det motorolie. Til alt andet, der er det bare almindelig rapsolie. Det er faktisk det, jeg skal lide. Ja, nemlig. Nice. Så det er smørelse. Af hver art. Ordet smørelse. Også i kampvogn, det er du ligeglad med. Det er jeg ligeglad med. Det er du ligeglad med, ja. Fuldstændig. Altid. Altid. Og hvad der smører godt, kører godt. Det er nemlig rigtigt. Yes. Er der andet, du vil vide? Ja, der er så meget. Ja, yeah, skyd løs. Skyd for hoften. Eller for knæet, det må du selv bestemme. Ja, du kan også godt gøre det lige for albuen, men det er bare dumt, fordi så skyder man baglæns. Ja, for helvede, mand. Det er skitræls. Hvad fanden hedder en af den fede rapporter? En fede rapporter? Ja. Ulle Terkelsen. Lige præcis. Hvad er hun? Jeg går ikke ud fra, at hun er et menneske, sådan lige. Nej, hun er Superwoman. Egentlig så kan man sige, ja, altså Superwoman, men det er jo, hun er jo et rumvæsen, i den forstand, at hun... Den måde, hun sådan fiser rundt i hele verden på, det er jo ikke menneskeligt. Altså, nej, det er ikke, det skal gøre normalt, det der. Altså, hun har sin private lille UFO, simpelthen. Altså, Mærsk, han har sin jetfly, Ulla Terkelsen har sin UFO, simpelthen. Har du også slaver i den? Det har hun. Det har hun. Jeg vil mega gerne have Pavemobilen. Pavemobilen. Det tror jeg, det tror jeg er til at døbe Volvoen. The Pope Mobile. Pope Mobile. Du skal have sådan et, et sticker på bagsmængden der. Pope Mobile. Pope Mobile. Pimp my Pope. Det lyder forkert. Det lyder mega forkert, især når man tænker på alt det med den katolske kirke der. Hvad? Ja. Så er bare Ole Vedel ud over det hele. Yes. Det er godt. Ja, det er godt, du. Det er godt, du. Er der ellers andet, du vil høre om? Nej, jeg sidder bare og lytter til jeres fine samtale. Det er sådan ulækkert, egentlig. Så sidder han bare... Sidder bare der og stalker, mand. Hvad satan? Jeg troede, jeg havde slået mikrofonen fra. Nå, ja. Nej, jeg kunne bare høre sådan en. Jakob! Ja. Jakob er det snidt sig med i samtalen, en lille stalker, John. Nå, okay. Jamen har vi andre, vi skal... Jamen altså, de bliver ved med at vælge den her. Jeg har cirka 50 mennesker, der er klar nu. Mr. Famous, der. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Men Brian, altså... Ja. Hvordan er det at gå fra sådan normal, ja, menneske til at være rimelig fucking kendt på internettet? Altså i Danmark. Jeg håber, du forstår, hvad jeg mener. Jamen jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg mener så personligt ikke, at jeg er kendt, men jeg forstår godt, hvad du mener. Ja, okay, det er lidt mærkeligt. Jeg kan ikke helt forholde mig til det. Og nogle gange, sådan helt seriøst, ikke? Så nogle gange så skal jeg lige have jordforbindelsen igen, så ringer jeg til, du ved, snakker med nogle af mine gamle venner, som jeg har kendt altid, og de sviner mig til, og så er jeg ned igen. Tonser. Præcis. Ja, præcis, så ringer jeg lige til Tonser en gang, og så kommer han forbi, og så voldtager han mig analt, og så er jeg helt normal igen. Eller det er jeg så absolut ikke, men så er jeg ligesom jeg var før i hvert fald. Ja. Bare lige pludselig blod og røv, men altså ellers er det fint nok. Nu skal jeg se, om jeg kan prøve at lade være med at tænke på det, når jeg skal falde i søvn i aften. Det bliver svært. Ja, så skal du tænke på mig, indsmurt i peanut butter. Ikke andet. Så sover du ikke hele påsken. Det gør jeg altid. Ja, det er puh. Føj for hulen. Nej, det er frækt det der. Det kan jeg godt lide. Det kan du godt lide. Altid. Også i kampvogn. Det er du ligeglad med. Ja, fuldstændig. Jeps. Skal vi prøve at gå videre til en anden? Jamen, det synes jeg. Det gør jeg varmt. Hvad vil du gerne krediteres for på en mulig video? Pas. Pas?
YouTube-navn eller et eller andet, som vi skal skrive. Altså, jeg kan se her, der står Nissen ved dit Skype. Er det noget? Bare kalder mig Nissen, så. Nissen. Den rigtige nisse. Den rigtige nisse. Ja, lige præcis. Den ægte. Den ægte nisse. Jeg har også slået mobbet, fordi jeg hedder det til efternavn, Nissen. Nå for hulen. Det er sgu da et fedt navn. Man. Det er sgu da mega nice. Marie, hun ville gå i koma, hvis jeg fortalte hende, jeg snakkede med Nissen. Åh, oh, ja, mand. Det ville hun da elske. Jeps. Jep. Jamen, vi smider dig ud nu. Jeg vil gå ud og drikke noget olie. Noget olie? Noget motorolie? Det er altså det bedste. Og så skylle ned med noget frityreolie, hvis det ikke går helt igennem. Og hvis naboen han stadigvæk er i live i morgen, så klager jeg altså til Ekstrabladet. Jeps. Yes. Det er godt, du. Kan du hygge dig? Hej. Hej.